Hvad er det egentlig, det inkluderer, det innovation og entrepreneurship? Jamen, det at være iværksætter, man har lyst til at skabe noget, man har lyst til at forretningsudvikle, enten i sin egen virksomhed eller i en anden. Du kommer også til at arbejde inden for ledelse, projektstyring. Udover det, så har vi været med i Innovation og Entreprenørskabsfestivalen. Vandt I? Nej, ikke helveste. Nå, okay. Virkelig dårlig idé. Jeg hedder Martin og har læst innovation og entrepreneurship her på UCL. Mit navn det er Tony. Jeg færdiggjorde min uddannelse innovation og entrepreneurship her i januar i år. Efterfølgende der giver jeg fuld tid sammen med Martin i vores virksomhed Create, hvor vi laver legetøj til børn. Jeg hedder Alexander. Jeg er 26 år og startede med at læse en serviceøkonom, og nu er jeg ved at færdiggøre min bachelorgrad i innovation og entreprenørskab. Jeg hedder Mette. Jeg er 34 år gammel og er uddannet designteknolog. Vi befinder os i en bygning, der bliver kaldt Boksen, i det iværksættermiljø. UCL har fået stablet på benene, hvor vi er så heldige at have virksomhedskontor. Det tror jeg, vi ret hurtigt valgte at sige, vi skal herover sidde, fordi det må ose af iværksætteri. Det er her, det sker. Innovation og entrepreneurship-uddannelsen er en halvanden år top-up-uddannelse. Der stifter man bekendtskab med forretningsudviklingen. Det første semester det er bygget op på, at man kobler teori og praksis, hvor andet semester der skal man dykke lidt mere ned i projekter og sin egen virksomhed, hvis man har sådan en. Vi startede Created på andet semester, og så i vores tredje sidste semester, der var vi så heldige, at der havde vi fået oprettet et CVR-nummer og faktisk kunne gå i praktik i egen virksomhed. Det er en sindssygt fed mulighed at få og teste noget af, mens man stadig er på et studie. Og tredje semester er i forbindelse med praktik med en afsluttende bacheloropgave. Min praktikperiode har gjort, at jeg har rent faktisk set, at der er en mening med noget af galskaben. Jeg var ude i en virksomhed, der ønskede en ny afdeling, hvor vi startede helt fra bunden af. Det er jo fedt, at det ligger så langt opad, fordi at du har et reelt indblik i, hvad du nogenlunde kommer til at kunne lave bagefter. Man skulle ud og være entreprenant og ud og skabe sin egen veje, og der var sgu plads til, at man havde nogle skæve idéer. Det var måske endda en fordel at have nogle skæve idéer, fordi det var dem, man lige så stille kunne plukke ned og gøre til en forretningsidé på sigt. Hvis jeg sad til en jobsamtale, så ville jeg lægge fokus på, at jeg er primært kreativ. Jeg har arbejdet med ledelse og projektorienterede opgaver, så selvstændighed. Same. Vi kommer med alle mulige forskellige baggrunde. Folk kan byde ind med forskellige styrker og kompetencer. Hvis man skriver en opgave, og du skal lave noget af markedsføring, så giver det rigtig god mening, at tidligere markedsføringsstuderende giver nogle gode værktøjer i den forbindelse. Her i Boksen har vi jo, er vi alle sammen iværksættere, dog har vi forskellige tidslinjer. I 9 ud af 10 tilfælde, så skal vi alle sammen igennem de samme problemer. Vi kan spare med hinanden på kryds og tværs. Det giver bare nogle stærke synergier i Boksen. Jeg savner ledere, som kan se styrkerne i det hold, de sidder med, og som fremmer deres styrker. Det får man også det bedste produkt ud af, og det gad jeg godt at være en del af. Hvis du har skabertrang og er idémand, ligesom vi er, så er den her uddannelse perfekt.